Men Birte, du har været med på markedet i Tarm her i, hvor mange år er det? I hvert fald 38 år. Så hver onsdag, så er det og dig og din daværende mand stillet an her. Ja. Og solgt ud af, hvad I havde i drivhuset. Ja. Alt muligt, hvad vi havde. Ja. Har det været sådan noget, I har glædet jer til? Ja, det har vi. Det har jeg set frem til. Og nu har du din søn med, så du er erfaringen, og så kommer ham den unge lærling her. Ja. Jeg har kun været med herude som afløser nogle gange, men stemningen har jo altid været god her. Så. Vil du også komme med planter, eller hvad vil du? Ja, du har jo krukker. Planter, ja, jeg har planter med, fordi det følger ligesom, det hører sig til sammen med krukkerne, ikke også? Ja. Men, så også lige så meget af vindue for at kan vise, hvad vi har ude på Teglværksvej. Ja. Fordi der er sortimentet så meget større, og vi tager hele skibscontainer hjem fra Vietnam. Så, Hvornår overtog du Lyngården? Jamen det gjorde jeg august sidste år, og jeg flyttede derud, ikke også? Og dyrker også lidt tomater og lidt peber. Og næste år håber jeg på at kan komme i gang med både jordbær og kartofler og forskellige spændende ting, jeg har. Men du kom på banen i coronatiden. Hvordan var det? Jamen, når tingene er, som de er, så har det været godt, fordi folk er blevet hjemme, og jeg har mærket en fantastisk opbakning fra både lokalbefolkningen, mine forældres gamle kunder, der er kommet, og nye kunder, der er kommet til, fordi i dag der er det jo Instagram og Facebook, så man når væsentligt længere ud til publikum i dag, eller kunderne. Så det, jeg ser fortrøstningsfuldt på fremtiden. Og glæder mig til at være med herinde også. Og Birte, selvom du er flyttet fra Lyngården, så er du ikke sluppet dit engagement i den? Nej, jeg er ikke. Men det er mest kasse og passe kunder. Og ikke så meget. Frontpersonal. Ja. Front, og den kønneste unge arbejder, jeg har haft, siger en af mine kolleger. Ja. Han har ikke været den her bilden. Men hvordan har markedet så været i dag? Jamen det har været fantastisk. Meget forbavst over, at der er så mange krammer efter, som det har ligget stille i nærmest halvandet år. Så har vi jo bare haft været med os. Der har været mange udenlandske kunder her også forbi, og de har taget godt fra af de her planter. Og kartoflerne var udsolgt, inden vi næsten nåede kl. 10. Så det har været godt. Vi giver blod på tanden, og vi er her igen onsdag med friske varer. Over forventning godt, kan man også sige. Ja. Også det har du jo erfaring i at måle sådan noget. Ja, men jeg kan ikke huske det så meget. Nej. Og det er jo længe siden, vi har været her. Halvandet år siden, ikke? Ja. Så der er sket meget i verden siden da, men markedet, det er der stadig. Ja, heldigvis. Ja. Og så det skal nok fortsætte. Ja. Og vi har vores gamle plads, og den skal han ikke begynde at lege ud til andre. Nej, det har vi også fået lovning på. Ja, altså. Ja, men jeg kiggede også efter dig her fra morgenstunden og tænkte, du må være der. Ja. Du er, men I har mod på det. Ja, bestemt. Så det er fandme. Held og lykke med det. Jo, tak skal du have. Otto!
Prøv lige at komme her. Ja. Ja. Skid med det. Hvad hedder du? Jeg er Peter Esbjerg. Peter Esbjerg? Ja. Hvor kommer du fra i verden? Esbjerg. Ja, selvfølgelig. Uden og sammen. Ja. Byen er ved at kalde op efter mig. Ja. Sådan skal det være. Ja. Hvor mange år har du været på marken her i Tarm? Jamen, 10-12 år. Ja. Midt. Ja. Og så har du været væk her i halvanden år? Ja, grund det. Corona bedst. Hvordan har du så drevet handel? Jamen det kan vi da gøre, når der er corona, jo. Nej, nej. Har du så ligget fuldstændig stille? Jamen altså, jeg er jo folkepensionist, så det er jo... Så du har lige kunne få det til at rende rundt? Ja, det er jo hobby og tidsfordriv. Ja. Så er markedet genåbnet her. Hvordan er det med? Jamen det er jo da dejligt, så skal vi prøve det, og vi er meget... Jeg snakker med Otto, og vi er begge to overrasket over, at der kom så mange, da det nu har været. Vel, så vidste folk jo altid, at vi skal tage ham om onsdag. Det var noget, der stod fast. Skrevet ind i folk. Ja. Sådan er det. Så nu har du genoptaget arbejdet, og så er du til at finde her hver onsdag? Ja, det er godt. Ja, men... Det er der med en mening indtil videre. Ja. God handel. Tak skal du have. Men det lader ikke til, at du har kedet dig i coronatiden. Nej. Med alle de varer, der står her. Nej. Går du selv og sanser med det? Ja, ja. Det gør så. Hvad er det for noget, du sælger? Jamen, det er sådan lidt alt muligt. Både strikkerskål og lamper. Ja. Og hvad hedder det? Kogbehatter til aber. Ja. Nå ja. Til bøjsenaben. Bøjsenaben. Ja. Altså, bøjsenaben er ikke til salg, men det er for at selv have den. Ja, ja. Og du har dem i forskellige størrelser til? Til alle størrelser, ja. Og til en helt lille her. Ja. Og det arbejder du med? Ja. Og så tager du på markedet? Ja. Er det første gang, du er på markedet i Tarm? Nej, nej. Det har været i flere år. I hvor lang tid? Jamen altså... Det har måske været i 10 år eller sådan noget. Ja. Så står jeg ude ved det på Brockhavn. Ja. Hvordan har det været? Jamen det er som godt nok. Ja. Der ryger der lidt gang imellem. Ja. Men hvad med de tasker, du har stående der? Er det også nogen, du laver? Nej, det er fruen, der laver dem. Ja. Så, Og det er også kreativt. Ja, det er så. Ja. Har du værkstedet hjemme? Ja, jeg har værkstedet hjemme, ja. Med alt, med alle maskiner. Ja. Og man har udlagt gamle og stømmer os ned, så ja. Jeg tænker, jeg har drejet i 50 år. Så. Ja. Og du har lidt tag på det? Ja, ja. Ja, for ellers så kan man heller ikke lave det, du laver. Nej, nej, nej. Så det, nej, nej. Hvordan, så har du haft pause her i halvandet år? Nej, det har jeg. Vi har sådan lidt... Ja, der er Nord i Aarhus, Nord Stig og sådan noget. Vi tager sådan til ud til indendørs marked og ja. Sådan noget kreativ marked. Ja. Og så er, så er du tilbage på markedet i Tarm. Hvordan har det været her? Det er godt. Det er godt nok. Har du haft noget handel? Ja, det er lidt smule af vævn til jo. Ja. Du er en meget beskeden mand, kan man høre. Ja. Jamen, det er vi her i Vestjylland jo. Ja. Det er godt at være. Ja, ja. Ja, men fortsat fremgang med det hele. Ja, tak. Der er gået næsten halvanden år, hvor der ikke har været marked. Så i går, der gik du og kridtede banen op. Ja, og det var simpelthen en dejlig følelse. Og mens jeg gjorde det, så kom folk, der bor her i området, forbi, og så siger over, det er godt, vi skal have marked. Og det kunne jeg jo kun bekræfte, vi manglede det alle sammen. Og der er så mange, der har skrevet til mig, nu laver du snart det marked, som om det var en kommando, ikke? Fordi nu kan vi ikke vente længere. For folk har manglet det, virkelig. Så vidste du lidt om, hvor mange kræmmere der kom? Ja, jeg havde en fornemmelse. Det er ikke alle, altså alle faste krammer, dem registrerer vi jo. Og så alle de løse krammer, der kommer en gang imellem, dem registrerer de kan bare komme, så finder vi en plads til dem. Og, men der var et eller andet, der sagde mig så mange gange, som min telefon den ringede, at der kommer mange. Og det gjorde der så også, ja. Og udover dem, du kendte til, ja. Så kom der mange
ekstra krammer. Ja, af de der løse, som vi skulle finde plads til. Men det blev du overrasket over, men blev du ikke også overrasket over det store publikum, der kom? Jo, nu var det her kram, det er så en side af sagen, og så gik jeg også, det tænkte jeg også på i går, skulle ved, om der kommer nogle mennesker, men det tænkte jeg, det gør der nok, fordi folk trænger, altså det er jo også dem, der har ringet til mig, folk de trængte jo til markedet, så, og jeg har sådan side provokerende sagt til dem, jamen ved I hvad, der er der markeder nok, og så er der altså en del, der har sagt, jamen Otto, der er jo ikke noget, som markedet tager. Så siger jeg, nå, er det specielt? Ja, det er simpelthen specielt, og vi savner det virkelig. Nå, så er det, man begynder at... Ja, så bliver du ydmyg. Så bliver jeg rørt over det. Ja. Det gør jeg. Altså. Men skal vi så lige pege på en mangel? Noget, som jeg har hørt, det er, at der har været lidt mangel på toiletter. Ja, men det er det sædvanlige problem på markedsdag i Tarm. En toiletvogn, den er dyr. Kommunen har aldrig nogensinde sørget for rimelige toiletter, og vi har haft en aftale med Brugsen, som ikke blev overholdt med hensyn til rengøring, og så sagde vi simpelthen, vi må håbe, vi kan klare os med de der toiletter. Simpelthen. Men det kan godt være, at jeg træffer en beslutning om at leje en toiletvogn. Men nu skal vi så også tænke på, fra nu af falder sæsonen lidt i højde, frem til slutningen af august. Så vi starter på en af de store dage, men det vil falde nedad nu. Men hvis det er så leje, vi skulle bare en toiletvogn. Vi er ret dyre at leje, men det ville jo være dejligt, hvis vi havde en selv. Ja. Vi har heller ikke plads til vores materiel eller noget. Så det kommer ind i en eller anden trailer, og så må vi køre den et eller andet sted hen. Ja. Så der er nogle udfordringer endnu? Vi har masser af udfordringer. Jeg har ikke sovet hele natten. Nej. På grund af udfordringer. For vi har også en... vi har kæmpe succes. Vi kan åbenbart lave marked. Krammerne kommer i hobetal. Det gør gæsterne også. Masse tyskere. Og så skal vi kæmpe mod, at der er sådan en discgolfbane. Ja. Ja, ja. Og det kan min hjerne sgu ikke finde ud af. Men, nu skal du hjem og hvile dig. Jeg har ikke sovet hele natten, for jeg havde simpelthen så ondt i maven i nat, så jeg fik ingen søvn. Så den skal jeg hjem og klare nu. God tur med det. Og det, jeg tager hjem og med god samvittighed, og jeg er simpelthen så glad for resultatet. Jeg er så glad for vores frivillige. De har jo simpelthen knoklet, og de har været så tændte. De har også manglet det. Og sådan er det. Sådan skal det være. Ja. Tillykke med det. Tak skal du have på.